slutningen. Okay. Nu skal vi så se en kamp mellem svenskeren Giovanni Alvarez, særdeles hårdslående, og Paolo Ferrara fra Italien. Lad os lige møde Alvarez. Hvad vil det betyde at få din første titel? Ja, det er jo bra at få en sådan en chance for at komme op endnu højere, va? Så det er en stor grej for mig, og jeg kommer i alt for det her, for at komme op endnu højere op. Du har sparet meget sammen med Mikkel Kessler og Martin Nielsen. Hvordan er din kampform? Jo, den er god, så det kommer og både er godt til i morgen. Hvad er planen for kampen? Jeg bukser, var smart og taktisk, og holde rækkevidd, anvende jabben, og var snabb. Er det en kamp, der kommer til at gå alle runder? Ja, det viser sig, va? Alt kan ske i buksningen, så det kan gå snabbare. Så her har vi altså 100 gram forskel på de to kompetenter. Ja, alt kan i hvert fald ske, når Alvarez er i ringen, og Mogens Nymand deroppe er klar til at annoncere denne kamp om EBU, EU-mesterskabet i letsværvægt. Ja, så har vi fået begge bokserne i ringen, og jeg skal nu fortælle, at vi er klar til, at vi skal se Giovanni Alvarez i hans første store titelkamp. Kampen i aften, den bokses som EBU's EU-mesterskab. Og den bokses i letsværvægt indtil 10 omgange. Og jeg går ud fra, jeg har ikke fået noget at vide i min høresnegl, at der kommer, nu kommer flagene i hvert fald, så jeg vil næsten også tro, at vi er klar til de to nationalmelodier. Ja, tak.
Jeg skal lige præsentere supervisoren til denne kamp, er fra Finland, hedder P.R.T. Augustin. Dommere har vi som sidedommer José Villas Müller. Vi har Larry O'Connell. Og vi har kampleder, der har vi Bella Florian fra Ungarn, mine damer og herrer. Jeg vil godt lige have lov til at præsentere Paolo Ferreira fra Italien. Han er 33 år, vejer 79,3 kilo. Den officielle udfordrer har bokset 23 professionelle kampe med sejre i de 18. En kamp er en uafgjort, og kun 4 gange har han forladt ringen som taber. Og 6 af de 18 sejre, de er vundet på knockout fra Italien, Paolo Ferreira. Og her på min højre side, ved siden af, der har vi så kære venner. Vi skal igen hilse på vores svenske ven, 24-årige Giovanni Alvarez. Han har bokset 14 professionelle kampe, alle for 10 palle, og alle er vundet. Han står nu klar til sin rigtig store første prøve, kampen om EBU's EU-mesterskab. Men tro mig, han er på vej mod meget større mål. Han vejer i aften 79,2 kilo. Mine damer og herrer, ubesejret Giovanni Alvarez! Altså den ubesejrede svensker her til venstre billede, Alvarez mod Ferreira, og når en svensk bokser bokser for Måns Palle, så hænger det jo blandt andet sammen med, at professionel boksning ikke er tilladt i Sverige. Alvarez her særdeles hårdt slående, og som Måns Nyman sagde, en mand, der når han forhåbentlig og formentlig har taget det her EU-mesterskab, er moden til større opgaver. Men han har også svaghed, han siger. Ja, han har haft tendenser, specielt i starten af karrieren, til at sådan ligesom ryge ind i et lidt monotont tempo. Men jeg må indrømme, at de seneste kampe her har vist en klar udvikling. Og en udvikling, der har gjort, at han selvfølgelig er blevet moden til den her kamp. For det er en god modstander, han er op imod. Meget rutineret, har prøvet at bokse titelkampe, både om rummesterskabet og om det seneste mesterskab. Så det er en pæn stor mundfuld for Giovanni, han kan ikke bare betragte det som en walkover, bestemt ikke. Og den udvikling, han har vist her på det seneste, berettiger fuldt ud den her kamp. Og jeg håber selvfølgelig for ham, at han kommer godt ud af den. Han er med fint overblik i øjeblikket. Og ja, han er meget fornuftigt lige med tætte parader, kigger sin modstander an og prøver at holde det i gang via jabbe. Har lige haft højre hånd fremme en enkelt gang. Men jabbet er kommet godt i gang, og han virker bevægelig og væsentligt mere smidig, end han tidligere karrieren har vist. Italieneren med en tendens til specielt at tabe højre hånden, det kan give plads for Alvarez venstre. God overkort. Godt slået. Stærk overkort. 1 minut, ja. Ikke stå stille, bevæger. Ikke stå stille, Giovanni. Sådan, ja. Så højre ned nu. Sådan, ja. Og der er plads til både Giovannis venstre og den farlige højre her. Han taber brædderne. Italiener. Op med det ud, op med det ud. Sådan, ja. Godt, Giovanni, det der. Venstre, venstre. Stik venstre, han ser ham. Dybt dyre sted, Giovanni. Halv minut, ja. Fyrt med. Den bærer du ned med hovedet, Giovanni. Lige oppe. Sådan, ja. Ja, det tegner umiddelbart til at blive en underholdende og aggressiv kamp. Han vil i hvert fald noget i tænderen og kommer fremad, og kan Giovanni holde til det, så han er helt at klippe her. Ja. Han har tænkt at få en grim bule i panden, Giovanni. Ja, det var lige præcis det, som Richard Olsen advarede mod før. Han skal passe på ikke at stikke hovedet ned i italieneren, når han kommer. Der er meget nødt til at holde på den der, fordi så tror jeg festen, at den lige kommer i gang. Jeg har to. Paddy Bøhn er deroppe. Ion har været med. Ja, i snart minskalder hos Måns Palle. Lidt mere lige på ham. Lidt mere lige på ham. Det er ikke så stille foran ham. Det vælger rundt i ringen, ikke?
Det vælter rundt der, du står stille foran ham. Lad være med det, ikke? Lad være med at gå ned med hovedet. Bliv oppe, slød din 1-2. Prøv lige at mærke det teamarbejde her, Rikard Olsen. Iskold og Nykton giver instrukser. Paddy Bøhn, cutmanden, arbejder. Og det er de uafhængige, og Giovanni Alvarez bevarer hovedet koldt. Der er ikke noget med panik eller noget som helst. Og det er det, det handler om. Det handler om, at bokseren får den ro og ikke skal føle sig panisk over, at han har fået en skade, men at der er ro i hjørnet, og hver mand passer sit job. Meget vigtigt. Ja, den jævner sig lidt ud. Hold ham væk med dit jab. Nu har han haft et par gange succes med en uppercut. Den ligger han altså til. Når han kommer faren ind. Altså også plads til et venstre sving. Vi skal ikke gå ned, men slå uppercutten oppe. Han er farlig med det hoved hele tiden, når han går frem. Ja. Der er en god overkort igen. Ja, ud med det jab. Brems ham. Han skal bremses hver gang, han forsøger at komme frem. Man kan godt mærke, Paul Vares nu, at han er en lille smule mere forsigtig, efter han har fået den bule i panden der. Ja, men han må heller begynde at føle sig presset baglæns. Han skal ligesom kontrollere forløbet og gerne gå til begge sider, men det skal være bag det jab. Sådan så han hele tiden lige har afstand og føler sådan der. Der igen. Et noget andet mønster end i første omgang, hvor det var Lars, der forringes midte, faktisk stod stille og roligt dirigeret. Nu kommer italiener fremad, og så kommer venstrehånden her for svenskeren. Ikke dernede med hovedet. Sådan, ja. Godt, så der er det. Og det er det, han skal kontrollere det, og gerne tage et skridt baglæns ud til siderne, bag det jab, og så slår kontra. Venter, kom fast med den! Sådan! Ja, det er flot også, det var en flot benarbejde også af svenskeren. Det koster lidt kræfter, det gør det. Og det er jo altså en kamp, der er sat til 10 omgange, og det er ikke længder, som Alvarez plejer at være ude i, og har faktisk ikke været ude i det lige med det hans første store titelkamp. Nej. Kom før, sådan ja! Men han har jo fået fremragende sparring af Rudi og Kessler her også, så vi må gå ud på, at formen den er i top. God omgang. Og det virker som om, at Pelle har fået styr på Gulen. Nu skal du gå lidt mere på ham. Lidt mere på ham. Ind og slå 1-2. Og så tag venstrehugget med. Venstrehugget lige højre, og så venstrehugget. Han er åben for det venstrehugget nedefra. Så er han bum nedefra. Er du med? Jeg har været i toppen. Det er den mester, som jeg gerne vil have ham til at bruge, samtidig med at han bevæger sig væk. Så han hele tiden mærker, at han er der. Lidt mere balance i benene, når han slår. Flot boksen, god boksen. Ja, det er Rikard opfordret til i ringhjørnet. Det var at bruge venstrehånden lidt mere. Venstre hook, sagde han, at der er også plads til venstre sving, specielt når vores italienske rutinerede herre på de 33 år, derovre, når han taber paraderne en anelse. Men, lad os se. Ja,
Jamen, han er aggressiv, og han har sådan et højere sving der, der hvis Giovanni han tager sin venstre hånd for meget, så kan han risikere at blive klippet af sådan et kort højre deroppe over venstre hånden, som der. Giovanni er også begyndt at gå fremad og styre tingene sin vej. Det man så kan sige lige til en om, det er, at trods alt har han kun 6 knockouts i karrieren, men som bekendt, hvis slaget rammer rent, så er det ikke styrken, der er afgørende, så hvis det klipper rent på Giovannis kæbe der, så kan det gå galt. Men indtil videre har svenskeren pænt styr på det gode. Ja, den her omgang har Giovanni valgt en lidt anden taktik. Han bliver nu stående og prøver at præsentere bagud. Det er sådan set fornuftigt nok. Han sparer nogle kræfter, og jeg tror faktisk også, at italienernes boksstil er beregnet til at gå fremad hele tiden, så på den måde kunne han måske gå ind og få en større åbning. Der var jeg godt venstre hul. Med et hårdt tempo. Helt rigtigt, han sender ikke siger. Prøv at mærke til, hvordan han står solidt på sine fødder nu. Han varer sig. Flytter sig næsten ikke. Nej, man kan også se, at han bliver lidt mere frustreret i sin boksning. Og det koster kræfter, den boksestil, italieneren har her. Han begynder, synes jeg, allerede at hive en lille bitte smule. Efterværet. 7 lange omgange kan vi vente efter den her, hvis vi skal gå tid nu. Ja, det føles som om det går hurtigt. Det er selvfølgelig fordi det er tempofyldt, og der er gode slagvekslinger. Ja, det er godt arbejde på den indre linje af Giovanni der. Jeg tror faktisk, hvis han kunne forsøge med et venstre hook til leveren, at han kunne få succes med det, fordi han løfter hænderne op foran hovedet i scenen. Se faren i hans stil, i italienernes boksstil, det er, at han kommer hovedet først, og Giovanni har nu flere gange slået ham lige oven i panden. Og det er altså med fare for at få nogle håndskader. Når du rammer lige oven i panden. Men her vi går ind til 4. omgang, Giovanni Alvarez. Foran på point i en kamp med stor intensitet og nydelig boksning. Suge lidt mere luft ud af italieneren. Det er farligt i armsving der.
Det er bestemt en kompetent, rutineret herre, Ferrara. Ja, de står rigtig godt, så den kan sit boksehumør. God dyb. God højre dyb også igen der. Jeg kan se, det trækker lidt luft ud af Ferrara. Og indtil videre passer Alvarez godt på sig selv med paraderne. Mange af Ferraras slag havner i Alvarez parader. Ja, han må ikke glemme sit jab. Giovanni, den skal stadigvæk køre. Det er god højrehånd. Ikke med hovedet, ikke med hovedet. Ud med hjernen, ikke tæv på regnet. Hvor lige til stolen, der var den højre hånd. Der var en god højre hånd, ja. Jamen, de har så startet i det forrygende tempo de første tre omgange, så det må vi være tilladt at tage. Der er tak for tempeskøren, så kampen stoppes. Har fået en øjenskade, det synes jeg også. Den dybe venstre, vi snakkede om i forrige omgang, den var ikke for dybe. Nej, den kunne han ikke lide, hva'? Ja, der er. Bare sind over i stolen op. Ja, virker lidt. Nu går der virkelig en lille smule mismodet, Ferrara. Både en lille plan. Ja, der er en lille skade over venstre øjenbryn her. Ja, der kan du se forskellen, ikke? Med Paddy Byrne og hans skadefører. Han var straks over den og straks i gang med at behandle den, for det oplever han sidder nede i stolen. De ikke engang kom i gang med at lappe den først nu, for han er adrenalin i flængen, ikke? Betydningen af at have en professionel topklasse cutman i ringhjørnet er uvurderlig. Ja, vi så med helt tilbage i din tid. Ja. Han er 76 år, Paddy Byrne. Det er fantastisk. Men han fortsætter ufortrøden, må man sige. Ferrara. Stadig bevarer Alvarez overblikket her i EU-mesterskabskampen. Det man så kan spørge sig selv om, det er, hvor stort springet er fra at være EU-mester så til at komme op i den rigtige EM-rækkefølge, altså til de rigtige Europa-kampe. Jo, men altså vil sige, for Giovannis vedkommende kunne det lige så godt have været en rigtig Europa-mesterskabskamp i EU-regime, men det her er i hvert fald med til at give ham yderligere rutine. Alene det at forberede sig til en titelkamp er et nyt kapitel i hver boksers karriere. Han har i hvert fald været en udmærket sparringspartner for vores supermiddelmægter i UCK's træningslokale Alvarez her. Det synes jeg også, der er godt at se, Giovanni. Det er hans variation. Faktisk i de forskellige omgange, så bevæger han sig, så slår han stille, slår han dybt, så slår han højt. Det er du lige højere. Fuldstændig nøgtern og kalkulerende er han. Ja, det er flot boksen, det må jeg sige. Det er meget smukt. Jeg må påstå, det er noget af det flotteste, jeg har set ham bokse i sin karriere. Og
uppercut, prøver han lige en gang til, og så ind og rammer. Der skal et mindre mirakel til, tror jeg, hvis Ferrara skal gå. Så han gik 10 omgange, og virker slidt nu i Italien. Ja, Daniel! Kør den igen! Kør den igen! Kom med hovedet, Giovanni! Ikke den imod! Det var ikke så helt rigtigt, men så... Kom med hovedet! Venstre! Venstre hugge med! Det var utrolig flot krop bag stødene, når Lars støder. Sådan. Kister! Det er også godt at se, det er hans, hans koncentration. Han er utrolig fokuseret. Sådan, vend den om, sådan, tippe min hånd, vend den, sådan, og så slå den ind, ikke? Ja. Er du med? Ja. Godt. Det er godt, Nielsen, han har klaget lidt over sin venstre hånd, Giovanni. Han har beskadet den lille smule, og derved ikke kan stå helt igennem. Og det er selvfølgelig handicap. Og her ser vi så igen, hvordan Lars kommer ind med hele kroppen bag venstre hånden her. Og det var lige, vi snakkede om i starten med, at Vare skulle passe på ikke at ramme ned i panden på cylinderen. Sådan en rigtig venstre dyb lige i solar plexus der, så tror jeg Ferrara der, han er ved at være færdig. Han er sej i sig lige. Det må man sige, han har taget med dig kroppen, ja, og fortsat ufortrykket. I en banana. God højre der. Læg mærke til, hvor lidt der er at lave for kamplederen, ja. Altså hvor rent den her kamp er. Han går rundt som en anden tilskuer og betragter, hvad der sker. Han skal næsten ikke ind og gribe ind. Nej. Men det er også fordi, når de kommer ind, for så bliver der arbejde derinde. Der er ingen anden, der forsøger at holde eller genere den anden. Det er arbejde for pengene. Så Ferrara angriber, så har Alvarez paraderne, dobbeltparaderne op og passer godt på sig selv. Men det er klart, har han lidt problemer med venstre hånd, så kan det selvfølgelig være svært at hele tiden at holde ham beskæftiget og holde ham på afstand. Hørte du om sige det, eller var det bare parat til? Ja, det kom efter anden omgang. Okay. Der nævnte han det lidt, og så havde de lige op til lidt snak her i den forrige pause. Han støder ikke helt i bund med venstre hånd, han trækker den lidt hver gang, han markerer den, og så trækker han. Præcis. Men som du sagde før, så skal man måske prøve at slå lidt dybt. Det virker ikke så hårdt på hånden. Og det man også skal sige, det er, at italieneren, han er klar over. Han er klar over det, han farer lidt, når så langt frem. Sidste, kom! 10 sekunder! Ja! Ja. Kom igen, Gerben, kom. Flot kamp. Rigtig god kamp, der.
se, hvad der skal. Det er lidt, når man ser, hvad der skal. Ja. Prøv her. Stik den venstre kort ud, når den kommer mod dig, så lige har hans hoved. Og så kom med en ordentlig uppercut med højre hånd. Ja. Han ligger til den uppercut med den højre hånd. Se, det er også en ny lektie. Kort ud med venstre hånd, ja, i stedet for at støde igennem, og det er fordi Richard er klar over, at den er galt. Det han også prøver at komme til, det er at tage venstre hånd frem for at ligesom dække synet, og så komme med en uppercut, som han ikke ser. Lad os se, om vi ser. Det er helt tydeligt nu, at Vares er hændet af, at han ikke kan støde den venstre til synligheden helt hårdt igennem. Jeg er spændt på at høre, hvad han siger om det bagefter, for der er ikke det samme bund i venstre, som der var i de første omgang. Det er Richard Olsen opfordrer også nu til, det er, at Alvarez skal gå tættere ind på ham. Ja, tættere ind, og så stille kort højre. Det er flot. Det må jeg gerne følge op, det der. Lidt tæt i lavet, hvad er det? Og højeren ind og tapper. Så jeg forsøger at cutte og tage den af, ja, for at komme til at løbe. Nu kan han godt forsøge med en uppercut. Lige venstre hånd lidt frem, og så højre uppercut. Der. Dobbelt så meget med højre hånd, men så han der, nu er højre hånd igen. Situation, så han typisk i starten har brugt venstre hånd til at arbejde tænkt med. Lige præcis. Han bruger den slet ikke. Ja. Synes om, at Jim Reiner også har fået en klinge i panden. Nej, det var kun blød for den anden, tror jeg. Nej, det er en klinge. Det er en klinge. Gå i magen, Kåre. Præcis højre ind på kæden med ham, ikke? Og så hug på venstre hånd. Ja, jeg forsøger at se, at venstre hånd, den ligger der bare. Ja, den bliver ikke brugt. Den bliver ikke brugt, nej. Der prøver han at slå et sving. Ja, det vidner selvfølgelig om kampens intensiteten af de begge to er mærket for flænger og omskader. Dog er gået til vaflerne. Det
helt fast ind i Randers midte og angriber så Alvarez. Hvis man skal kritisere lidt Alvarez, så det er lidt det samme tempo, den samme rytme, han bokser i. Altså, han er svært ved lige at komme i gear op, ikke? Jo, man kan sige, at det sidste omgang har været måske lidt mere ensformigt grundet formentlig hans skade i venstre hånd. Men jeg synes, specielt i første 2-3-4 omgange, at der var den variation i det, som man måske har savnet lidt en gang imellem. Og han skal i hvert fald have været undskyld i den her kamp, hvis det viser sig, at det er den venstre hånd, der er skadet, fordi så er det en helt anden måde, du er nødt til at vokse på og tage hensyn til. Godt, det er helt usædvanligt, han slår ud i sin højre hånd 10 gange, hvor han bruger venstre hånd 2 hånd, så er det for at komme ud med det der svind. Præcis. For ligesom lige at have afstanden, den bliver lagt ind. Og man kan vel også sige, at hvis det er noget i knopladerne, så når svinget kommer derudefra, så smerter det vel ikke så meget? Så smerter det ikke på samme måde. Det er jo, hvis du rammer direkte med knoerne, det smerter ind i hånden. Der er det godt svind. Første gang, at Giovanni han er ude i en 8. omgang. Har aldrig før bokset mere end 6 omgange, så det er også et nyt territorium for ham. Jo. En stærk svensker i en dansk ring. En svensk professionel boksning med i fortiden, da det ikke var budt i Sverige, med så store navne, som husker de. Bosse Høgberg, Ingemar Johansson, naturligvis ikke mindst den gamle Sverviks verdensmester. Og 60'erne. Nu skal vi passe på, at vi bliver for nostalgiske. Jeg tror, at det var 50'erne. 50'erne, han blev lavet efter første gang. Jeg synes, det er 50'erne. Det kunne du godt huske, selvom du er nogen mand. Ja, der bliver det sagt meget indirekte af Rikard her, at venstre hånd bør ikke være så hård, men han kom med en hård højre, ikke? Ja. Det eneste, der ikke måske er, det er, at man går hul på den der, for nu er den altså svulmet med noget op igen. Den spule i panden der. Jeg kunne slå siden i panden, så det forstyrrer ikke hans syn. Flot præstation af Giovanni, og mere eller mindre med halvanden hånd og køre den her hjem. Ja, han får også opbygget sit højre hånds slagrepertoire, ja, ja. Prøver med alt muligt dybt og hook og uppercut, ja, og sving. Og det vidner også om en fremragende træningstilstand. Kom her, altså har kørt i et flot tempo. Ja, det var lidt for dybt, men det var
det så bestemt ikke ud som om, at det var hans intention. Den smuttede. Det var en smutter. Ja, der er en god højre for Itzeren. Han skal ikke blive for afslappet nu. Det var egentlig gældet om at vise koncentration og stadig være inde i kampen. Er det noget, der har pladet ham tidligere? Ikke så meget kendt. Der har han bare med en god højre der, og der er rødstag til en, og hvis han kunne følge op på den. Det er igen. Så er der, han skal vise energien. Prøv at gå ind og slå en dobbelt højre. Så lidt tilbage ind. Der. Ja, flot ind her. Der ligner en mand, der bare skal overleve nu. Ja, jeg tror ikke, han selv tror så meget på det her, men derfor skal Giovanni stadig være koncentreret. Giovanni, der jo har en bror, Frederik Alvarez, som også boksede på Mogens Fald i en periode. Ja, man kan sige om det her, det er paradoxalt er, at han er jo oprindelig italiener. Hans far, som også er ringerne italiener, så... Det ligner det italiensk mesterskab. Det kan man jo ikke betegne det som, men det kunne da have været. Du måste ligga på nu. Sista runden, förstår du? Handen är öppen, kom igen, kondition. Alla tider. Han växer mellan svensk och italiensk. Ja, det är precis. Handen är öppen, dansa lite grann för rientro di nuovo. Tendo la testa. Det hör italienska för fan. Svenska dansk. Tiende og sidste omgang, the last round. Og tiende og sidste omgang er hele mesterskabskampen her med Giovanni og Lars foran på point i en meget, meget hård og intens kamp. Præget i dag i de sidste 4-5 omgange er svenskeren sandsynligvis har fået en skade i venstre hånd, der betyder, at han ikke har kunnet slå helt igen, men en sej kamp, en rask kamp. Det er en rigtig flot kamp med to mandfolk, der har taget, hvad der er kommet, og har givet publikum en fremragende titelkamp. Hårdt for italiener, der har taget, hvad der er kommet, og der er kommet en del. Og bortset fra anden omgang, så har Alvarez stort set styreslaget fra midten og hele tiden cuttet italienerens retræte. Der var lige i anden omgang, hvor han begyndte at bokse lidt anderledes end Lars, men det ændrer sig helt vildt. Ja, han ser noget træt ud efterhånden i tiden, og havde Giovanni lige et gear mere, så ville han kunne afslutte kampen, tror jeg. Der. Ja, han fortjener næsten at gå tiden ud i tjener. Han har ydet en bra indsats. Et minut tilbage. Ferrara ser ud til at overleve den her kamp. Han tyder på, at han havde klaret alle 10 omgange, hvis Alvarez havde haft en venstre hånd, der er perfekt. Virker ret defekt.
tør slet ikke bruge den præng som hele tiden. Godt. Og det vil sige, at Giovanni Alvarez er på vej mod sit første mesterskab, sin første titel i en karriere, der kan bringe ham meget langt. Ja, vi får den der applaus, som de fortjener. Ja, det er flot. Godt, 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 godt. Jeg er glad i folk. Italien er både kampleder og samtidig dommer. Så han har så afleveret sin dommersæde nede ved, ja, ved dommerbordet efter hver runde. Eller Florian fra Ungarn er han nu altså. Ja, der kan kun være én vinder der, så... Det er en ordentlig boot, han har fået, Giovanni. De bukser fortæller alt om. Mens vi nu også står og venter, så synes jeg sammen, hvis vi lige begge bokserne ikke kan komme, vi lader mig af. Han fortjener også god ære i kampen. Og hver en krone. Paolo Valera fra Italien og Giovanni Alvarez fra Sverige. Og jeg ved ikke, om der var nogen, der var mærket. Jeg tror slet ikke, at Bella Florian overhovedet var inde i kampen for at sige break en eneste gang. Det var en meget flot kamp. Det var også det, du kom til, Claus. Ja, det er. Det var helt usædvanligt. Ja. Og så kan jeg se, at vi har DBU's supervisor, Per T. Augustin, og præsidenten for Dansk Professionel Bokseforbund, Jes Andreasen. Og Per T. Augustin, han står med bæltet, og Jes Andreasen, han kommer med kransen. Men jeg skal fortælle, at Larry O'Connell fra England har 100 mod 91. Bella Florian fra Ungarn, 97-91. Og José Villas Müller fra Spanien, 98-90. I damer og herrer, EBU's nye EU-mester fra Sverige, Giovanni Alvarez! Og det er så knægtens første titel. Og han ser glad ud, og det gør hans far for øvrigt også, som står i ringhjørnet. Jes Andreasen, og der skal tage nogle billeder af Giovanni til den svenske presse. Ja, super. Men stadig en dejlig kamp, Finland, og den to herlige bokser, to herlige fighter. Og endnu en gang til Giovanni Alvarez til det nye mesterskabet. Ja, den er jævne så noget. Og så er vi faktisk, som er flot at arbejde, har fået noget her. Gratis.
Men han må nok forvente, at den vokser lidt i løbet af natten her. Så og vi kan se, at han har fået en lille bule i panden. Han skal nok ikke ud og lege model i morgen tidlig. Ja, altså, vi sidder her med en EU-mester, Hans Henrik, som har taget sin første titel i karrieren. Kom så med et bud på, hvor langt han kan nå. Jamen, jeg tror, han kan gå hele vejen. Han kan i hvert fald komme op i det niveau, hvor han får chancen. Og alt efter, hvem der måtte være mester på det tidspunkt, kan man jo ikke vurdere hans muligheder. Men som han bokser i dag, der er han i hvert fald moden til det. Og 5-6 kampe mere, så tror jeg faktisk, han vil være der. Men omvendt så en lille smule mere rutine nu i de typer kampe her, det vil gavne ham. Er han naturlig lidt sværvægter, eller vil han med tiden vokse en klasse op til sværvægt? Nej, jeg vil vurdere ham helt klart som naturlig lidt sværvægter, og meget bekendt har han heller ikke problemer med at gøre lidt sværvægter, og kan han fortsætte den udvikling, så vil det være helt naturligt for ham at føre ham frem videre i lidt sværvægt. Og så er vi klar med et interview med Alvarez. Giovanni, tillykke med din første titel. Det ser ud på dig, som om det var rigtig hårdt. Tak så mycket förresten. Ja, det var en hård kamp. Så det är så i titelmatch. Det kostar att ligga på topp. Först så får du en ordentlig bule i hovedet, och så ser det også ut som om din vänstra hand har tagit skade. Vad är det der sker? Nej, det är sånt man får ta emot i boxningen, va. Det är sånt som händer. Och man måste ju förbereda sig på allt möjligt, va. Så då får man hitta på andra vägar att gå till, va. Utan det är inget att gnälla eller så, utan det är bara att vara stark och hitta på en ny lösning. Men du boxade otroligt flott och flott teknisk, især i den första halvdelen av kampen. Vad betyder det att det såg ut som om du var nöjd till att trakta lite på din vänstra hand? Ja, men jag får använda högen, va. Så är det. Och min första titelkamp, jag är glad att för första gången går nu 10 ronder. Ett stort steg för mig, och jag tar det som en lärdom framöver, va. Så nu vet jag hur det är på titelkampen, va. Och då är det bara att förbättra sina tekniker och allting, va. Men jag är jättenöjd och jag är glad och stolt ikväll. Tusen tack så mycket. Tillykke med segern.